Mühe. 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 Bär. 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 Cat. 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 Hun. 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 Ko. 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 Rev. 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 Frø. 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 Hest. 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 Løve. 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 Mus. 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 Myre. Myre. Bær. Bær. Kat. Kat. Hun. Hun. Ko. Ko. Rev. Rev. Frø. Frø. Hest. Hest. Løve. Løve. Mus. Mus. Svin. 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 Hundevalp. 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 Kanin. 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 Klasseværelse. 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 Klasseværelse.
Bestil. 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 Skrivebord. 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 Dør. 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 Etage. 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 Blomst. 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 Svin. Svin. Et hundevalp. Et hundevalp. Kanin. Kanin. Klasseværelse. Klasseværelse. Bestil. Bestil. Ur. Ur. Skrivebord. Skrivebord. Dør. Dør. Etage. Etage. Blomst. Blomst. Ven. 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 Lektie. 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 Studerende. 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 Stol. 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 Læm. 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 Hånd. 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 Ben. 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 Fod. Fod. Fod.
fod ansigt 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 øje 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 ven ven lektie lektie studerende studerende stol stol læme læme hånd hånd ben ben fod fod ansigt ansigt øje øje næse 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 øer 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 mund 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 hals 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 mad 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 bøf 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 brød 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 slik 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 kylling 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 æg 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 næse næse ører ører mund mund
Hals. Hals. Mad. Mad. Bøf. Bøf. Brød. Brød. Slik. Slik. Kylling. Kylling. Æg. Æg. Fisk. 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 Marmelade. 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 Kartoffel. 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 Ris. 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 Sukker. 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 Vand. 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 Mælk. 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 Åben. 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 Tæt. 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 Komme. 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 Fisk. Fisk. Marmelade. Marmelade. Kartoffel. Kartoffel. Ris. Ris. Sukker. Sukker. Vand. Vand. Mælk. Mælk. Åben. Åben. Tæt. Tæt. Komme. Komme. Gå.
Se. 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 Holde øje. Holde øje. Holde øje. Holde øje. Lyt. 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 Sige. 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 Fortælle. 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 Sæd. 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 Stå. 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 Begynde. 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 Start. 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 Se. Se. Holde øje. Holde øje. Lyt. Lyt. Sige. Sige. Fortælle. Fortælle. Sæd. Sæd. Stå. Stå. Begynde. Begynde. Start. Start. Opkald. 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 Gør. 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 Hjælp. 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 Vær godt. Vær godt. Vær godt. Vær godt. Blæv. Blæv. Blæv.
lave, terninger, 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 koge, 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 bage, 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 sted, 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 vil have, vil have, vil have, vil have, opkald, opkald, gør, gør, hjælp, hjælp, vær godt, vær godt, lave, lave, terninger, terninger, koge, koge, bage, bage, sted, sted, vil have, vil have, et hår, et hår, et hår, købe, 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 løb, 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 hoppe, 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 dans, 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 spille, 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 fangst, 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 syn, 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 svømme, svømme,
Zwemmen. Zwemmen. Skeer. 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 Et hår, købe, købe, løb, løb, hoppe, hoppe. Dans. Dans. Spille. Spille. Fangst. Fangst. Syn. Syn. Svømme. Svømme. Skære. Skære. Tegne. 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 Rør ved. Rør ved. Rør ved. Rør ved. Skrig. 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 Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Synes godt om. Takke. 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 Møde. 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 Vask. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Vær. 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 Flyve. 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 Tegne. Tegne. Rør ved. Rør ved. Skrig. Skrig. Synes godt om. Synes godt om. Takke.
takke møde møde vask vask have på have på vær vær flyve flyve vente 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 hold op hold op hold op hold op dø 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 bene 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 direkte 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 efter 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 igen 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 ved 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 ned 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 tidlig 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 vente vente hold op hold op dø dø bene bene direkte direkte efter efter igen igen ved ved ned ned tidlig tidlig nu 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 nu
ud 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 meget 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 meget. Hvornår? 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 Hvor? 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 Lykkelig. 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 Pæn. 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 Kold. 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 Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Fedt nok. Hid. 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 Nu. Nu. Meget. Meget. Hvornår? Hvornår? Hvor? Hvor? Lykkelig. Lykkelig. Pæn. Pæn. Kold. Kold. Fedt nok. Fedt nok. Hid. Hid. Warm. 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 Sød. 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 Stor. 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 Lille. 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 Ren. Ren. Ren.
Ren. Snavset. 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 Tør. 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 Våd. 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 Hurtig. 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 Langsom. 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 Varm. Varm. Sød. Sød. Stor. Stor. Lille. Lille. Ren. Ren. Snavset. Snavset. Tør. Tør. Våd. Våd. Hurtig. Hurtig. Langsom. Langsom. Godt. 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 Dårlig. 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 Hårdt. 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 Let. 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 Høj. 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 Lav. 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 Lang. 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 Kort. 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 Gammel. Gammel.
gammel, gammel, ung, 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 godt, godt. Dårlig, dårlig, hårdt, hårdt, let, let, høj, høj. Lav, lav, lang, lang, kort, kort, gammel, gammel. Færdig, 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 rik, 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 rik. Fau, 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 grön, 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 grön. Rød, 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 gul, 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 gul. Sort, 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 blå, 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 blå. Dyr, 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 elefant, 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 elefant. Færdig, færdig, rik, rik, farve, farve, grøn, grøn. Rød,
rød, gul, gul, sort, sort, blå, blå, dyr, dyr, elefant, elefant, ged, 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 slange, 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 bryst, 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 skulder, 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 tommelfinger, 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 to, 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 ten, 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 mail, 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 knæ, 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 slange, slange, bryst, bryst, skulder, skulder, tommelfinger, tommelfinger, to, to, ten, ten, mail, mail, knæ, knæ, tilbage, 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 tilbage,
Albue. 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 Læge. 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 Arme. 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 Tandlæge. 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 Læger. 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 Politimand. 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 Brandmand. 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 Familie. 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 For. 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 Tilbage. Tilbage. Albue. Albue. Læge. Læge. Arme. Arme. Tandlæge. Tandlæge. Læger. Læger. Politimand. Politimand. Brandmand. Brandmand. Familie. Familie. For. For. Mor. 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 Forældre. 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 Farfar. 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 Bedstemor. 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 Datter. Datter. Datter.
Datter. Søn. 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 Tante. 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 Onkel. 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 Nevø. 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 Skoleforsyning. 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 Mor. Mor. Forældre. Forældre. Farfar. Farfar. Bedstemor. Bedstemor. Datter. Datter. Søn. Søn. Tante. Tante. Onkel. Onkel. Nevø. Nevø. Skoleforsyning. Skoleforsyning. Taske. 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 Blyant. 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 Lineal. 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 Penalhus. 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 Viskeleder. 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 Notesbog. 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 Saks. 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 Morgenmad. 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 Frokost. Frokost.
Frokost. Frokost. Aftensmad. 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 Taske. Taske. Blyant. Blyant. Lineal. Lineal. Penalhus. Penalhus. Viskeleder. Viskeleder. Notesbog. Notesbog. Saks. Saks. Morgenmad. Morgenmad. Frokost. Frokost. Aftensmad. Aftensmad. Køkken. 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 Svinekød. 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 Peber. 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 Grøntsag. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Plade. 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 Tøj. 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 Stoler. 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 Jakke. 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 Køkken. Køkken. Svinekød. Svinekød. Peber. Peber. Grøntsag. Grøntsag. Gaffel.
Gaffel. Kniv. Kniv. Plade. Plade. Tøj. Tøj. Stoler. Stoler. Jakke. Jakke. Bukser. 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 Sko. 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 Nederdel. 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 Sokker. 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 Skjorte. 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 Sport. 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 Cykel. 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 Fodbold. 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 Undersøgelse. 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 Ankomme. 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 Bukser. Bukser. Sko. Sko. Nederdel. Nederdel. Sokker. Sokker. Skjorte. Skjorte. Sport. Sport. Cykel. Cykel. Fodbold. Fodbold. Undersøgelse. Undersøgelse. Ankomme. Ankomme. Afslut. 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 Afslut.
Punkt. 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 Underviser. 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 Lærer. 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 Spørg. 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 Svar. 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 Læs. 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 Tale. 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 Skrive. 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 Tænke. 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 Afslut. Afslut. Punkt. Punkt. Underviser. Underviser. Lærer. Lærer. Spørg. Spørg. Svar. Svar. Læs. Læs. Tale. Tale. Skrive. Skrive. Tænke. Tænke. Forstå. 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 Ros. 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 Hvile. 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 Prøve. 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 Bro. Bro. Bro.
Bro. Lagermad. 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 Hugge. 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 Fylde. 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 Drikke. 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 Spise. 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 Forstå. Forstå. Ros. Ros. Hvile. Hvile. Prøve. Prøve. Bro. Bro. Lagermad. Lagermad. Hugge. Hugge. Fylde. Fylde. Drikke. Drikke. Spise. Spise. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Tælle. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Få. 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 Låne. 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 Sælge. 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 God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. God fornøjelse. Mailing. Mailing.
Mæling. Mæling. Inviter. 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 Brug for. Brug for. Tælle. Tælle. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Få. Få. Låne. Låne. Sælge. Sælge. God fornøjelse. God fornøjelse. Mæling. Mæling. Inviter. Inviter. Finde. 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 Trække. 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 Skubbe. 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 Tage. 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 Pause. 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 Kontakt. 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 Tur. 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 Følge efter. Følge efter. Følge efter. Følge efter. Råbe. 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 Følge. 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 Finde. Finde. Trække. Trække. Skubbe. Skubbe. Tage. Tage. Pause.
pause kontakt kontakt tur tur følge efter følge efter råbe råbe føle føle undskyldning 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 håber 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 bekymrer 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 kærlighed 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 had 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 smil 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 grine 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 søn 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 trøm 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 kontroller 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 undskyldning undskyldning håber håber bekymrer bekymrer kærlighed kærlighed had had smil smil grine grine søn søn trøm trøm kontroller kontroller børste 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 børste
køer, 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 køer. Besøg, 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 besøg. Arbejde, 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 arbejde. Dræbe, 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 dræbe. Holde, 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 holde. Gå glip af, gå glip af, gå glip af, gå glip af. Pluk, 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 pluk. Sitte, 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 sitte. Passer, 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 passer. Børste, børste. Køer, køer. Besøg, besøg. Arbejde, arbejde. Dræbe, dræbe. Holde, holde. Gå glip af, gå glip af. Pluk, pluk. Sitte, sitte. Passer, passer. At vise, at vise, at vise, at vise. Sit, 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 sit. Sinde, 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 sinde. Bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig, bevæge sig. Bliv, bliv, bliv,
Bliv. Efterår. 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 Blæse. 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 Dyrke. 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 Brun. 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 Grå. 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 At vise. At vise. Sæt. Sæt. Sinde. Sinde. Bevæge sig. Bevæge sig. Bliv. Bliv. Efterår. Efterår. Blæse. Blæse. Dyrke. Dyrke. Brun. Brun. Grå. Grå. Lila. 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 Følelse. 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 Vred. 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 Trist. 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 Undskyld. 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 Vær. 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 Blæsende. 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 Overskyet. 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 Sure. Sure.
sure, sure, saltet, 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 lilla, lilla. Følelse, følelse, vred, vred, trist, trist, undskyld, undskyld. Vær. Vær. Blæsende. Blæsende. Overskyet. Overskyet. Sur. Sur. Saltet, saltet, alene, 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 smuk, smuk. Smuk, smuk, grim, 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 sulten, sulten. Sulten, sulten, fuld, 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 dyrt, dyrt. Dyrt, dyrt, billig, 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 fraværende, fraværende. Fraværende, fraværende, til stede, til stede, til stede, til stede, store, store. Store, store, alene, alene, smuk, smuk, grim, grim. Sulten, sulten, fuld,
Fuld. Dyrt. Dyrt. Billig. Billig. Fraværende. Fraværende. Til stede. Til stede. Store. Store. Ret. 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 Vund. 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 Syg. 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 Lige. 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 Sikker. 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 Tørstig. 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 Tyk. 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 Tynd. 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 Svag. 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 Stærk. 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 Ret. Ret. Vund. Vund. Syg. Syg. Lige. Lige. Sikker. Sikker. Tørstig. Tørstig. Tyk. Tyk. Tynd. Tynd. Svag. Svag. Stærk. Stærk. Begge. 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 Begge.
Et kors. Et kors. Et kors. Et kors. Rundom. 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 Baglæns. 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 Bag. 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 Måske. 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 Aldrig. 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 Temmelig. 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 Sammen. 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 Før. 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 Begge. Begge. Et kors. Et kors. Rundt om. Rundt om. Baglæns. Baglæns. Bag. Bag. Måske. Måske. Aldrig. Aldrig. Temmelig. Temmelig. Sammen. Sammen. Før. Før.